Og ellers skal vi tage den højre rundt. Han er nede, de er nede! Du er med! Nej, du skyder mig først, du skyder mig først. Ned fra bunden. 10! Der er vi ansigtet. Er du på mig? Jamen, han har han lige genopbygget. Kim, vores hjælp, vores hjælp. Er der en? Jeg vil godt lige ind i ældre for vores ind. 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 9, 10.